I Finland? Vi er i Finland for at se FC København spille Europa League. Og så også bare opleve byen. Hvad der er de, ja, seværdigheder. Skete der noget spændende eller sådan på turen hertil ud over det? Altså, det var ret dramatisk, at Nico han ikke kunne, han ikke var i lufthavnen til det aftalte tidspunkt, hvilket jeg heller ikke var. Jeg missede et tog, så det var super. Men ellers så har det bare været god stemning, og vi har hygget os. Hvad laver I så nu? Jamen, vi har været ude at spise, og så har vi lige set på lidt shop. Og så kan finlænder jo bare godt forstå svensk, oplevede vi lige. Det er alle andet på en ekspedient inde i en sportsbutik. Så med det skal vi bare ud og drikke nogle øl og se noget fodbold og lave nogle damer. Drikke nogle øl. Det kan man jo ikke klage over. Hvordan har det ellers været indtil nu? Altså, det har været super fedt indtil videre. Udover det har været helt vildt koldt. Faktisk lige siden vi kom ud af lufthavnen, der er jeg sådan set frosset. Men ellers så, det er en super fed by. Det spiller. Det gør det. Hvad er et godkendt resultat i dag? Jamen altså, et godkendt resultat, det vil klart være en FC-sejr, men det skal i hvert fald også være på et par mål, helt sikkert. Ja, sejr er det, der tæller. Så en sejr til FCK, helt klart. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.